Hej sammen og velkommen til den her video. Hej og velkommen til den her video. Det er sådan der. Det her det er 2015, vi optager på, og ja, vi skal spille Angry Birds. Det er et spil, som jeg selv har fundet af. Og i dag, der skal vi spille, det her det er så del 2. I dag, der skal vi spille en af de gyldne æg. Okay. Så. I dag skulle lyden igen, jeg vil håbe, at man kan høre min mikrofon, fordi at, sidste gang, det var noget lort. Det var altså det her. Det var den level. En stjerne. Oh. Did I fucking... Okay, så det er meningen, at fuglen de skal ramme de her grise. Eller det gør boldene for mig. Så vi se derovre. Vi skal ramme the king pig. What the fuck? Hvad skal der for de her bolde? Nej. Så er vi klar den. Vi kan altid gå tilbage og spille den. Okay, den skal vi tilbage finde. Okay. Så. Ja, velkommen tilbage til Angry Birds. Det er del 2, og vi skal spille igen. Jeg håber, I nød den første episode. I ved det, så optager jeg det her. Lige sådan 30 sekunder efter episode 1 er blevet optaget. Så ja, og der fejlede jeg vist lige ved at dræbe en gris på hjemmen. Det er en grise. Jeg dræbte det. Sådan der. Did you see that shit? Did you see that shit over there? Did you see that shit? Jeg vil beklage rigtig meget, på grund af, at jeg har sat lyden meget ned. Det er fordi, at man skal fokusere på min stemme. Eller hvad? Ej, man kan godt høre lidt af mit sted hernede. Jeg har skruet lidt ned i Angry Birds-lyden, så man kan høre mig. Og lidt af Angry Birds-spillet, fordi jeg håber, at man kan høre mig. Det er noget, jeg har fået først til, at man skal kunne høre mig og spille på samme tid. Det er det, der er rigtig godt. Så får vi en hernede. Ikke lige det bedste. Ej, kan de her ikke smadre? Oh my god. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, fordi jeg grund til, at jeg har så lidt levels at spille på. Det er fordi, at jeg valgte med at starte serien der var lidt tid siden. Først her på hen i dag, så tænkte jeg egentlig, at jeg skulle have det Angry Birds, fordi jeg har været lidt inaktiv. Så jeg tænkte, lad os lave gameplay. Det kunne være rigtig nice. Så tænkte vi, at vi lavede gameplay. Så hvis jeg slet ikke optaget, at den blev for dårlig, så jeg var nødt til at stoppe det. Nu prøver vi så igen for anden gang i det her spil. Og det virker så heller ikke. Sig mig, fløj den ikke ned lige den sidste gang? What the fuck, dude? Yes! Da-do-da. Okay, lad os prøve noget mere. Okay, vi starter med ham her. Ikke dårligt, vi dræbte en gris til. Så det er meningen, vi skal tage de her sten. Lad bomben gøre arbejde. Du skal slå mig sådan set lidt. Alright. Kom så! Yes. Oh yeah.
ikke flere fugle. Og det er også min, at jeg kan gå til næste løb. Okay, det er ikke sådan. Så opdagede jeg, at jeg har fået mange flere subscribers. Jeg har fået 11 subscribers indtil videre. Siden jeg startede igen, det er gået rigtig godt. Jeg er blevet partner og sådan noget. Det er rigtig dejligt. Det er jo dejligt at se, at jeg er blevet partner. Men man kan bare ikke se det, fordi jeg kan ikke lave banner og sådan noget. Det er dårligt. Og det værste er, at One Channel har et banner, som du faktisk selv laver. Jeg har allerede lavet mit banner på One Channel. På One Channel Awards. Det har jeg faktisk. To gange. Det er selv. Jeg har lavet et. Og det går galt her. Typisk. Okay. Det gør ikke sådan, jeg vil have. Det gør det simpelthen ikke. Ah, hvor er den svær at drikke, den her vis. Skulle det skidesvær? De røg hele op. Der er lidt lækker. Der er lidt fuck. Suck. Yes. Haha. Okay. Så den bevæger sig ikke. Okay, vi har kun to røde fugle. Okay, det var rigtig dårligt. Okay. Vent, hvor den kom ned. Og der blev noget til der. Ej, seriøst! Hey! Did you see that shit? Ret nice. Okay, der er en bade. Der er en bade i fucking Hippopots! Vi dræbte den ene gris. Og det var faktisk ikke nok til at skade den anden gris. What the fuck? Ej, der er to gris! Jeez! Okay, den er hammer bedre. Hvor den så ene to damage. Okay, det bliver meget svært for mig. For at skade den mini dernede. Den skal dø, den der gris. Nu dør den ikke! Ej, caramba! Det skal... Nu mangler vi kun den sidste tid, så... Det kunne være dejligt, hvis vi kunne... Det gjorde vi. Vi brugte den. Ej, prøv at se, hvor meget jeg stiger. Hold op. Tre stjerner. Det var dejligt. Jeg tror ikke, vi har haft en bane, hvor der kun er en stjerne. Kun i verden et. Der var masser af en stjerner der. Det er utrolig fugle tørre her. Et dårligt valg. I'm just gonna f***ing use the bomb. Nej! Det døde ikke? Bitch fugle. Kom så, giv den gas. Kom så bombe. I need your help. Ej, seriøst.
skal ikke engang enough damage, man. Okay, der... Det er faktisk lidt... jeg glemte lige klik. Okay. Jeg forstår ikke, hvorfor du har tre gule fugle og så en bombe. Du burde have altid... Du burde altid have bomberne. De er de bedste ene. De er bedste til at ødelægge det hele. Okay, så det her kommer til at tage virkelig lang tid. Klarer det mig, Ben? Jeg vil være tilbage lige om lidt. Yes! Yes! Jeg made det! I made it! Endelig, jeg kom forbi banen. Og her. Så kommer vi til den her bane. Det bliver så svært. Okay. Det er også meget svært det her spil, men forhåbentlig må jeg på en eller anden måde klare det her. Men den anden bane var fucking svær at spille. Jeg blev selvfølgelig svær bane i fremtidens spil. Åh, den er. Vi klarer den. Det er fordi, der de her bomber her. De er den, de er de bedste fugle. Åh oh, nej, ikke den der lorte fugle. Nu skal vi bruge de her fugle. Okay. Vi klikker med, at du skyder æg. Hvis du skal skyde æg, så skal du klikke på musen. Okay. Sådan der. Det var meget nemt. Det var også lidt svært. Jeg troede ikke, jeg kunne lave den sidste her. Okay, det her de er egentlig de svære. Vi skal ned til de her tænderne her kiste, og så finder vi måske et guldæg. Maybe find a gold egg. That's how I roll. Okay. Fuck. On the fuck you, Dakota! Oh yeah! Did you see that shit? Holy cows everywhere. Oh! Skal vi ramme til 10? Nej, det kunne ikke. Sådan der. Det er virkelig svært. Der er kommet til noget, der hedder Angry Birds Tunes. Det er sådan noget helt vildt nyt. Hvad vil jeg sige? Det er helt vildt svært at finde det nogle steder, det her Angry Birds Tunes. Det kunne jeg rigtig godt tænke mig til. Men der er det så de her e-fugle, jeg spiller nu. Det er en dame. Og så er det... Og så er det hende, der ordentligt, vi laver af æggene. Så selvfølgelig, fordi at det er en skyld med æg. Og ham eller hende her. Jeg aner ikke, om det er en han, det her. Og jeg vil heller ikke vide det. Okay, nu skal jeg altså kræfte ned til den TNT. Hvis jeg gør det, så... Okay, det var ringspillet. Det var ringspillet til! Okay. Det kan simpelthen ikke gå ind. Fuck! Oh yeah! Skalat, bitch! Okay. We're gonna go in here. We're gonna make an egg. We're gonna stop at this place that I'm in. Okay. Wow. This is a spill.
det her spil er så svært. Især den her bane. Og jeg rammer den faktisk. Hvorfor skulle jeg så quit? What the F, man? What the F? Fuck. Okay, jeg tror, at det her det begynder at blive for lang tid at spille nu. Tak fordi I så med. Husk at give like og subscribe, til vi ses igen. Og alt det der. Peace. Og så ses vi igen. Bye.